det er meget forskelligt fra person til person. Men jeg tror, en ting til fælles er, at man skal meget tidligt op. Uanset hvor du er henne. Om du er på herberg, overnatning i diverse rum, eller ligger på gaden, så skal du tidligt op. Det er sådan, og hvad dagen så går med, det er individuelt fra den hjemløse. Alt efter, hvad de laver. Ja. Det kan være avissalg, det kan være, jamen det kan være alt muligt, altså. Der er ikke en dag, der er ens. Det er der ikke. Udover at Christianshavns Torv, som vi sidder på nu, er et samlingspunkt for mange. Her på torvet, der spiller vi musik. Det vil sige, vi er rigtig mange hjemløse, som har en lille højtaler. Og når den ene går død, så overtager den anden og spiller sin playlist på YouTube. Os, der har telefoner og mobilinternet til rådighed, så holder vi humøret op på den måde. Om vinteren, der kører min mand og jeg et vinterprojekt med mad. Sådan, så de får varm mad minimum en gang om dagen. Min mand og jeg er selv hjemløs på fjerde år, tredje år i København. Altså, vi laver rigtig mange små ting hver dag. Netop prøve at holde humøret højt på os selv og på andre, for ikke at gå ned. Ikke? Og det kan man gøre på mange forskellige måder. Vi laver mange forskellige ting. Spiller musik, laver happenings, får skøre impuls, idéer og udfører dem med det samme. Det kan være en god tur herfra og ind til Rådhuspladsen med musik og larm og bare gå og gøre opmærksom på sig selv. Eller det kan være inde i Købmagergade, mens en af drengene sælger aviser, sætter vi noget musik på og står og fester og larmer. Det er sådan meget oprørsagtigt. Det er den eneste måde, du rent faktisk bliver hørt på, det er at lave noget oprør og revolution. Forbi, kan man sige. Jeg har ikke noget imod avisen. Jeg har noget imod den måde, man driver tingene på. Men man vælger ikke sin avissælger på den her måde. Det vil sige, når du går en tur ned gennem strøget, så har du allerede stigmatiseret en masse mennesker, fordi de har den drag på. Ikke? Altså, det er jo noget, jeg selv gør. Jeg er ikke en skid bedre end nogen andre, men jeg ytrer mig bare om det. Fordi det er så dobbeltmoralsk. Fordi man tror, at de er hjemløse, når de står med dragten, men det er jo langt fra tilfældet. 90% af dem har jo lejligheder og har penge på kontoen og får bistand og overførsel og alt muligt andet. Så det er jo lidt uretfærdigt, at man, hvad skal man sige, oplyser borgerne om én ting, og så er det faktisk noget helt andet. Så der synes jeg faktisk, at Hus Forbi burde komme ind i gang og så oplyse lidt bedre om, hvad Hus Forbi er. Og konceptet og sådan noget, og ikke bare henvise til en hjemmeside, hvor folk kan læse om det. Fordi når jeg stiller spørgsmålet ud i den danske befolkning, så tror folk faktisk, de er hjemløse alle sammen. Og det er langt fra. Jamen, altså, danskerne skal jo lade være at stemme på de politikere, som ikke gør noget, og som ikke gør noget godt for dem. Kan man jo sige, det er selve danskerne kan jo ikke rigtig gøre noget, kan man sige. De kan jo ikke skaffe os en plet i København, hvor vi må gøre de her ting. Men man kan råbe politikerne op og fællesskab, altså vi mangler fællesskab. For at kunne ændre nogle ting, så skal man ændre politikernes holdning til at ændre det. Den almindelige dansker kan ikke gøre noget som helst. De gør, hvad de kan med at komme ud med soveposer og med at gøre de her ting. Min drøm er faktisk, at man lavede en fond, der hedder Hjemløsefonden. Det koster 1 million. Så hvis danskerne ville hjælpe med noget, så var det at bygge en fond til hjemløse, hvor Hjemløsefonden kunne gå ind og købe grunde i Aarhus, i Odense, i København, hvor de hjemløse så kunne bygge deres byer. Det ville være en hjælp. Altså, men ellers så kan de faktisk ikke gøre mere end det, de gør.
andet end stem rigtigt. Altså, stem på de rigtige mennesker.